Hos Tradium i Randers har man oprettet særlige buskurser til flygtninge i håb om, at det skal hjælpe dem i gang på det danske arbejdsmarked. De fleste af dem kommer fra Syrien, og det er et kursusforløb, som strækker sig over 10 uger. Hvor de først har 6 uger, hvor de er på kørekortdel. Efterfølgende så er de så i praktik i et busselskab med en privat busvognmand. I 4 uger, så kommer de tilbage her igen. Og så har vi 4 ugers EU-kval, altså hvor de skal have et chaufføruddannelsesbevis. Firas og Amara har kun 2 uger tilbage af buskurset, inden de skal ud på det danske arbejdsmarked. De har begge to været meget glade for at være en del af det. Ja, det betyder meget, at man bliver selvstændig, og man tjener penge selv. Nemlig. Og det er fordi, at vi gider ikke at sidde hjemme og få hjælp af andre. Til mig, det betyder kæmpe store ting. Det er ligesom helt nyt liv. Ja, hvis jeg kører med selvfølgelig danske passagerer eller kunder, og snakker med dem hver dag. Det er helt nyt liv. Holdet, der oprindeligt bestod af 16 kursister, er nu nede på 13, men Tradium i Randers forventer, at de resterende færdiggør det. Arriva har allerede nu tilbudt kontrakter til dem alle, så de får en god start på det danske arbejdsmarked.